Hejsa og velkommen til 15. omgang af ugens flaske. Der kan ske det i en hver mands liv, at han får en skelsættende lyst til et glas rom agricole. Det skete for mig for et par uger siden, og heldigvis havde jeg en Severin XO inden for rækkevidde, så det blev den valget faldt på. Og det var ikke en rom, jeg havde smagt før på det tidspunkt, og jeg blev faktisk så glad for den, at jeg valgte, at det skulle være ugens flaske i denne her omgang. Rom agricole adskiller sig fra klassisk almindelig rom på den måde, at det er lavet på sukkerrørs juice frem for sukkerrørs melasse. Det er altså lavet direkte på juicen, og det gør, at det får en meget speciel smag, som altså er kendetegnende for agricole. Rom kan staves på mange måder. Rom og rom med H. Hvis det er med H, er det fransk. Og en stor del af det franske rom, der kommer på markedet, er som sagt lavet på agricole-metoden. Den her rom er fra Severin Estate, der ligger på Guadeloupe. Og det er altså et område, der er kendt for at lave rigtig gode agricole-rom. Så det her det er heller ikke nogen undtagelse. Den har ligget minimum 6 år på gamle bourbonfade. Og det har altså givet den en super dejlig, helt naturlig sødme, som samtidig har en dejlig, langvarende, tør eftersmag. Så jeg synes, de har ramt et rigtig dejligt produkt. Jeg kan sige med 100% sikkerhed, at der ikke er tilføjet sukker i den her rom, for jeg fik nemlig personligt foretaget en sukkermåling i fredags på den. Jeg lægger lige et link under videoen, så I kan læse lidt mere om det. Men sukkermålingen viste 45,0% alkohol, og det vil sige 0 gram tilføjet sukker. Så det er en helt naturlig sødme, og det giver et meget ærligt produkt, som smager markant anderledes end en klassisk sødrom. Men man skal lige vende sig til smagen, og agricole er meget speciel. Det er typisk sådan, hvis man har drukket sødrom i nogle år, så bevæger man sig i den ene eller den anden retning og finder ud af, hvad man godt kan lide. Og en af de skæve retninger, man kan tage, det er altså agricolevejen. Så det er en utrolig spændende verden, der ligger og venter der, hvis det ikke er noget, du har prøvet før. Hvis du har prøvet det, så synes jeg, at Severin XO er et rigtig godt bud stadigvæk. Den ligger lunt i svinget, og jeg har den fremover altid i mit skab nu. Det er der ingen tvivl om. Som sidevogn giver jeg en helt klassisk sød rom, Ornes Clavo 15, med. Den har vi snakket om før. Og det gør jeg, fordi så kan du prøve at smage de to op mod hinanden og se, hvad det er, der er specielt ved en agricole. Så to rigtig gode rom på hver deres måde, og det håber jeg, at du vil synes er lidt interessant. Det var det, jeg havde at sige. Tak fordi du kiggede med, og god fornøjelse med smagningen.